igen. Ja. Så er jeg her så med min ven. Okay. Jeg spiller Call of Duty nu, og her senere skal vi ind i byen, og så skal vi bare være sammen med Sarah og Grundtvig og Sarah og Bakhus og vi, og så, ja, Amanda. Altså, jeg må godt nok ikke være sammen med dem for min mor, men hun skal ikke bestemme alting over mig. Altså, og det skal jeg prøve. Men med mig selv, altså, jeg vil jo, morgen, jeg vil optage en video med mig selv til YouTube, nemlig. Hvis du vil være med, så kommer du bare, morgen. Hvis du vil være med i videoen, altså. Morten. Vil du ikke være med? Nå, han gider ikke være med, som jeg kan se. Jeg så lige røven af ham, men det skal være fint nok. Man kan lidt lige se røven af folk. Men som sagt, jeg skal tage spille Call of Duty, så det er ikke for tidligt at komme i gang med det. Så jeg er lige til i gang med at spille. Hej hej, det var det for denne video.